Hvis du tænker på Grønland, og det Grønland, du ser for dig med jer i spidsen, hvor tror du, i hvilken retning vil du dreje Grønland, som du ikke kan se demokraterne dreje det i? Altså, så vil vi gerne, hvis vi kommer til magten igen, så vil befolkningen se mere byggeri, spredt byggeri, flere praktikpladser, et bredt forlig omkring sundhedsvæsenet, fiskeri, at vi udnytter meget mere omkring vores levende ressourcer, fisk, at vi undersøger mere af vores farvand, så vi bruger dem og udnytter dem til fiskeri, nye erhverv. Der vil blomstre flere erhverv. Altså, vi er et meget erhvervsvenligt parti. Det betyder også, at vi vil gerne se mange flere virksomheder, nye virksomheder, folk, der hjælper sig selv, hjælper deres familie, forsørger dem. Så fokusen med hensyn til offentligt kan fokus være til de svageste. Så det er et godt liberalt begreb. Hvor ser du, i hvilken retning kunne du godt præge Grønland, som du ikke kan se, at Atassut kunne gøre? Jamen, de kunne starte med at kigge indad og kigge på de forslag, de stiller i Inatsisartut. Altså, hvis man går rundt og kalder sig liberal, så skal man også agere liberal. 6. november 2013, der blev forslag til finansloven behandlet i Inatsisartut. Der havde Atassut et meget, meget bemærkelsesværdigt ordførerindlæg, hvor der står, at de gerne vil forhøje landskatten, eller indkomstskatten med 1%. Det er ikke særlig liberalt, det synes jeg ikke. Det tror jeg heller ikke, der er særlig mange, der vil skrive under på. Og så en anden ting også, at man går ind for ting som ensprissystemer, og jeg ved ikke hvad. Altså hvis man er et liberalt parti, en gang imellem, så må man jo også erkende, hvis man flytter sig mellem de ismer. Altså nu skal vi jo ikke lave alt muligt ismer, liberalisme og socialisme, men for mig at se, så har de flyttet sig meget, meget over mod venstrefløjen. Måske en højrefløj af en venstrefløj. Den får du selvfølgelig lov til at gribe her. Jeg finder det ikke mærkværdigt, at demokraterne selv er lidt forvirret omkring, hvor de selv er. De kalder sig socialliberale, men ønsker at være liberale, ligesom os vi er. Altså, vi er et halvgammelt parti. Så men det har en pointe, når I siger, at inden at lave skatteforøgelser og lave ensprissystemer, som jo i hvert fald ikke virker som en specielt liberal politik? At demokraterne, de skal meget snart finde ud af, hvad de vil. Et godt liberalt parti betyder også, at vi sørger godt for vores svageste. Det er et godt liberalt parti at være. Så det der med at være lidt forvirring omkring, hvor de selv vil være, det er så deres problem. Men lad mig se på den måde. De må gerne samarbejde med os omkring vores skattepolitik, vores brede forlig, fiskeri og et klart politik omkring vores bygder. Det må de meget gerne samarbejde med os. Er I identitetsforvirret? Nej, det vil jeg kaste tilbage med i et hug. Altså, det der med at støtte de svageste, selvfølgelig vil vi da støtte de svageste. Altså, man går ikke ind i politik for at arbejde for nogle bestemte befolkningsgrupper. Vi arbejder for hele Grønland, og vi er et socialliberalt parti. Altså, ordet liberalt, om du siger, at du er socialliberal, det er liberalt, og jeg synes ikke, at Atassut har udvist særlig meget liberalt politik i mange år. Jeg anerkender, at Atassut, da de startede op, der var de meget, meget liberalt, og hatten af for det var rigtig, rigtig kompetente og dygtige folk, man havde dengang. Hvem får du hurtigt en mulighed for at svare på, Knud Christiansen? Atassut startede helt tilbage i 78. Det vil sige, selskabsskab, det er ikke en ny opfindelse. Det er noget, Atassut har været banefører på i rigtig mange år. Er det stadigvæk? Netop. Og det er netop det, i vores klare budskab har sagt, vi vil igen nedsætte selskabsskatten, så vi giver muligheden til de nye erhverv, til de folk rundt omkring, der drømmer at være selvstændige. Det er netop det drejer sig om. Så det der med forvirring omkring, hvad det er for et politik, de må det selv
leget med. Så lad mig sige på den måde, vi inviterer alle partier omkring selskabsskat, omkring brede forlig, omkring sundhed, fiskeri, nye erhverv. Det er netop det, vi har brug for, landet har brug for, og det synes vi meget gerne vil være bannerfører på de sager. Anders, du har markeret? Jamen, det er fordi, at der synes ikke er særlig liberalt mere. Det er ikke ensbetydning med, at demokraterne ikke vil samarbejde med Siumut. Tværtimod, vi har rigtig mange punkter, hvor vi kan samarbejde og tale om tingene. Altså, den her debat, den tror jeg, den er tiltrængt, fordi selv før min tid, der har den her kørt på i rigtig, rigtig mange år. Altså, at der sut har været med i så mange år i at regere i det her land. Men jeg kan bare ikke se, at der sut har haft sådan et ordentligt fingeraftryk i det. Det er som om, at der sut er forsvundet lidt i skyggen på de partier, de har samarbejdet med, desværre. Altså, og det er ikke for at være ond, jeg siger det. Jeg siger bare tingene, som de er. I har siddet som lillebror i en del regeringer gennem årene. Er I forsvundet lidt i det politiske billede? Altså, lad mig lige sige det sådan, at om vi har været lillebror, det tror jeg ikke. Vi har været i magten sammen med Siumut.